Ja, råber faren irriteret. Jeg vender lige så snart jeg kan. Det er alt for smalt, og der ligger en stor lastbil lige bag mig. Nej, stønner Mads. Det er vitaminlastbilen igen. Kør hurtigere! Vitaminlastbilen ligger igen bag ved dem. Med en brølen klemmer den sig tæt ind på dem, og faren begynder at svede nervøst. Han læner sig ud af vinduet og truer af lastbilen. Gå væk! Forsvind! Kør et andet sted hen og pas dit arbejde, råber han. Men lastbilen forsvinder ikke. Den bliver bare ved med at mase løs, og vejen stiger og stiger. Snart er de højt oppe over havet. Vejen er så smal, at lastbilen ikke kan komme forbi, og den er ved at presse dem ud over kanten. Jeg bliver nødt til at fortsætte, til vi kommer til en holdeplads, stønner faren. Prøv at se, hvor smukt der er, siger moren og peger ud over havet, der ligger dybt under dem. Vi er så højt oppe, at skibene er helt små. Nej, jeg bliver svimmel, jamrer faren og klamrer sig til rette. Jeg kan ikke tåle at være højt oppe. I det samme forsvinder vejen ind i en lang tunnel, og der bliver mørkt omkring dem. Det var da godt, vi kom herind, siger Mads. Nu kan du ikke se, vi er højt oppe. Er det ikke fantastisk, alt det, vi oplever? Vi kører bare rundt, og så sker der alt muligt. Lad os blive ved med det. Ja, hvis bare den hulens lastbil ville forsvinde, vridser faren. Den må vi først se at slippe af med. Vitaminlastbilen ligger stadig lige bag dem, og nu har den tændt lygterne i den mørke tunnel. Det virker som om den er endnu tættere på dem. Det er som om den ligger lige bag ved dem med sin brølende motor og skubber dem fremad. Og tunnelen bliver ved og ved. Der er kun dem og lastbilen i det sorte mørke. Jeg kan altså ikke lide det, siger faren nervøst. Hvis den kæmpe store damptrumle af en lastbil kører ind i os, så bliver vi mest helt flade. Jeg prøver at køre hurtigere. Hvis bare vi ikke havde den møgcampingvogn på slæb, så kunne jeg sagtens slippe væk. Han sætter farten op, men lastbilen er som klistret fast til dem. Den bliver ved med at være der, som et stort truende dyr med lysende øjne. Hurtigere og hurtigere går det, og campingvognen begynder at slingre fra side til side. Hvis du kører hurtigere, så tror jeg, campingvognen vælter, siger Mads. Synes du stadigvæk, at den vitaminbil, det skal have lov at passe sit arbejde i fred? Jeg synes, du skulle standse og sige noget til ham. Det tør jeg ikke, råber faren gennem motorlarmen. Hvorfor gør du ikke noget selv? Brug dog den fjollede fantasi, du har, så tryl dog den pølseost, bomber og dødninghoved, den lastbil langt væk. Jeg tør heller ikke. Det går bare galt, siger Mads fortvivlet og tænker som en vanvittig for at finde på noget. Så får han øje på et af farens blade, der ligger på bagsædet ved siden af ham. Han ruller vinduet ned og kaster bladet ud. Det flagrer gennem luften og klasker mod lastbilens forrude. Sådan at chaufføren pludselig sidder og stirrer på en nøgen dame med nogle meget store bryster. Råber han og slipper rattet for at få fat i hende. Lastbilen slinger faretroen et øjeblik, og bladet blafrer videre. Chaufføren bliver rasende. Han tuder i hornet. Og blinker med lygterne, mens han råber ud af vinduet og maser sig endnu tættere på. Så gør der noget, Mads, jamrer moren. Tryl den væk, den store, ækle, grimme bil. Mads er helt rundt på gulvet, og fordi han ikke aner, hvad han ellers skal gøre, så tryller han. En lille, lysende myg frem. Hvad i alverden er meningen? Råber faren og river sig i håret. Hvad skal vi med en lysende myg? Det er en åndssvag fantasi, kan det heller aldrig bruges, når man virkelig har brug for den. Det eneste, vi nu kan gøre, det er at undgå at vælte, og så arbejde os ud af krisen her. På bagsædet sidder Mads og stirrer med åben mund på den lysende myg, der svirrer rundt om hans hoved.
Pludselig flyver den ind i munden på ham og stikker ham i ganen. Råber Mads og spytter som en vanvittig. Mens han kaster sig rundt på bagsædet. Hjælp! Au! Den stak mig! Råber han og gemmer hovedet under sædet. Med et forvandler myggen sig til en lille blomst, der daler ned og lander på ryggen af Mads. Moren kigger Mads ned i halsen. Der er ikke sket noget, siger hun beroligende og klapper ham på hovedet. Jeg føler mig så søvnig, siger han med en underlig tyk stemme, og så falder han i søvn. I det samme slutter tunnelen, og de kører ud i det skærende sollys. Vitaminlastbilen er forsvundet, og alting ånder fred og ro. Så fik jeg alligevel tryllet den væk, mumler Mads i søvne. Faren og moren sender hinanden et lille smil. Pludselig er det, som om verden er forandret. De kører ind over en varm slette mellem høje træer i mærkelige former og farver. Over dem er himlen klart blå, og foran ligger vejen, sidrende i varmedisen. Mellem træerne får de med mellemrum små glimt af havet, og langt borte kan de se en lille by. Vejen slår et stort sving langs en lille klippetop, der pludselig rager op, og så når de helt ud til vandet. Nu kører de med sletten og den underlige åbne skov på den ene side, og det store glimtende hav på den anden. Langt borte sejler en olietanker, og små fiskerbåde futter frem og tilbage. Helt inde ved bredden brydes havoverfladen pludselig, og et underligt dyr kigger op. Se, siger faren forbløffet og peger. Den må Mads da se. Hej, Mads, vågn op! Mads, kalder moren blidt og ryster ham lidt. Kom og se, nu er vi virkelig kommet sydpå. Mads vågner, og så er det som om havet bliver levende af underlige væsener, der hopper og springer hen over overfladen. Nej, stønner Mads. Så gik det alligevel galt. Jeg må straks trylle os tilbage igen. Hvad nu det for noget sludder, ridser faren. Du bilder dig da også ind, du kan ordne alting med det der fjollede trylleri. Vi er på helt almindelig vis kommet sydpå på ferie, og du skal aldeles ikke trylle os nogen steder hen. Forstået? Nej, råber Mads. Bare fordi du er voksen, så tror du forstår det her. Men det gør du ikke. Det kan jo være et farligt sted, vi er havnet. Vi må væk. Tag det nu lidt roligt, de to, siger moren. Lad os se, hvad der sker. Efter kortet, så skulle det være et herligt, fredeligt sted. Ja, og det er også ved at være aften, siger faren. Nu kommer vi til en lille by, og der synes jeg, vi skal overnatte. Og de kører ind i en by med en lille havn. Faren kører ned til havnen og standser under et højt træ. Ude over havet er solen ved at gå ned. Men det er da et herligt sted, griner faren. Nu tager vi en svømmetur, og bagefter spiser vi aftensmad. Det gør de så. Mens de ligger og plasker rundt, kommer en lille mærkelig mand hen til dem. I må sørge mig ikke bære der, råber han. De kan da godt være livsfarlige. Jeg bliver jo arbejde. I må da hellere komme op. Nej, sukker Mads. Nu ikke igen noget med arbejde. Jeg vil ud af det her. Vi må gøre, som manden siger, forklarer faren. Vi kan jo ikke forstyrre hans arbejde, vel? Ja, maskinen derovre er farlig, råber den lille mærkelige mand og peger på et stort rør, der forsvinder ned i vandet. Hvis I ikke flytter jer, så bliver I suget lige ind i den, og så er det da bare skert med jer. Du godeste, jamrer moren. Se, der er kommet op i en fart.